Ja, nu vil jeg lave en lille video om min drivhus og mine tomater. Det her, det var så mit første drivhus, trædrivhuset. Og det er ved at blive lavet om til haveskur. Og så er jeg ved at sætte et stort drivhus op. Og der bliver nok sat glas i løbet af sommeren. Men jeg har jo stadigvæk kun det her lille drivhus, ligesom jeg havde sidste år i funktion. Og det er jo så længe siden de kom ud, de tomater, som jeg har haft stående inde i stuen overvinter. Og den her, det er så en Gemini, som jeg har købt. Jeg tror, det var i Rema. Og så er der lige en agurk. Slangenagurk, tror jeg, det var. Og den her plante, der står her, den trives sådan rimelig godt. Men der er ikke nogen, jo, der er så med også nogle små tomater på den. Og så er der jo så en her, som kan blive til en stikling, fordi så sætter jeg en potte rundt omkring den, som jeg skærer op, fylder noget jord i. Og det kan jo så være, at den kommer over i det store drivhus. Og så er der jo så en her også. Og der er en del blomster på. Og der er også lidt små tomater. Og der er også der. Og så er der sådan en sideskud på den der. Den kommer faktisk over fra den plante, som jeg klippede over. Den ende, der er der, den har siddet sammen med den ende over i den der. Fordi sådan opformerer jeg dem samtidig, i stedet for bare at sætte dem ned i jorden, fordi så er det ikke altid, det går på held. Men der kan så også blive en plante her, når den er slået rod. Den kan jeg også få en protte op omkring, så jeg ligesom får lavet en mere selvstændig plante ud af den. Og det her, ja, der er jo faktisk en her også, der kan blive til en plante. Og det kunne da godt, det bliver så 2 planter, der kan blive ud af den der. Og så er der så en peberfrugt, som jeg har fået af en ven sidste år, efterår. Og fordi den vil jeg godt prøve at overvintre. Den så ikke så godt ud meget hurtigt, da den kom ind. Og så var den næste kommet til at se rigtig pæn ud. Og så var der kommet spindemider i den. Så gjorde den den smider alle bladene. Og der er så også et blad her, som jeg godt kan. Det duer ikke rigtigt. Men der kommer nogle nye skud, så den skal nok klare sig. Og der er der også en enkelt peberfrugt der er ved at blive moden. Og så er der den her. Den er simpelthen høj. Og ser sådan lidt kedelig ud. Den trives ikke, men der kommer nok også nogle nye skud. Men der er så et par tomater, der er ved at blive modne. Og så er der også en her. En lille en, der kan blive til en lille ny plante. Og nu har jeg fået sat fingeren ind foran kameraet, det duer ikke rigtigt. Nå, men det var sådan set også det. Og så til næste år, så skal jeg helst have endnu flere planter ind, så jeg kan få rigtig mange tomater i det store drivhus. Og så skal der også være nogle agurker. Og nogle peberfrugt måske, de kan jo også overvintres. Men det kniver med, at jeg har så meget plads inden om vinteren. Men det må jeg se på.